Hej og velkommen til det første afsnit af forhåbentlig mange om at begynde på tre eventyret, den her lange rejse med en masse motion, en masse oplevelser, en masse eventyr, en masse læring om sig selv og sin krop og sin sundhed og sin familie er også en stor del af det, og det kommer vi ind på de næste par minutter. Jeg vil snakke lidt om det her med, hvad vil vi med tri? Hvorfor er det, vi skal dyrke triathlon? Og hvorfor er det, vi skal begynde på det her med 3 sportsgrene og ikke bare 1? Vi skal snakke lidt om, hvor vi skal starte henne. Vi skal snakke lidt om de her 3 sportsgrene, som det nu engang indebærer. Hvad er det for noget? Hvad er det for en størrelse? Hvad kan vi bruge det til? Og hvorfor er det, at det lige er det, man skal vælge? Så skal vi snakke lidt om den her med, hvor meget skal man træne for at nå sit mål. Og så skal vi snakke om det her med til sidst, hvordan får man det lige passet ind i en travl hverdag. Det første råd, jeg manglede, dengang jeg startede, det var det her med, at hvad vil du med tri? Og hvis jeg vidste, hvad jeg ved i dag, ved jeg ikke rigtig, om jeg var begyndt på det, i mangel på bedre viden. Det du skal finde ud af med triathlon, om det er noget for dig, det er, at du skal finde ud af med dig selv, hvad er det for et niveau, du gerne vil lægge for dagen. Hvor vil du gerne ende henne? Hvad er dit mål? Er det en vægttab? Er det en sund livsstil? Altså, du gerne vil lave en halv Ironman, eller en kvart, eller en helt for den sags skyld. Det er det, man lige skal sætte sig ned, og så skal man finde ud af, hvor vil jeg gerne hen med det. Det er ikke nødvendigvis det rigtige at have et bestemt mål fra start af, men det hjælper dig rigtig meget i det her med at finde sig til rette i det, hvis man har en eller anden form for målsætning. Og når man så har en målsætning, så skal man finde ud af, hvordan når jeg den her målsætning. Når du starter med triathlon, så er der en masse ting, som koster rigtig mange penge. Det er i hvert fald det, vi får at vide, men det behøver det slet ikke. Triathlon er nøjagtigt, hvad du gør det til. Min største anbefaling er, begynder du på triathlon helt fra scratch af, starter du med cykling fra scratch af, lad være med at gå ud og købe en eller anden fed cykel til en formue. Find det, der passer dig. Det kan være din hverdagscykel, det kan være, at du har en super fed gravel, eller en mountainbike, eller en gadecykel af en eller anden art. Det kan også godt være, at du kører en racercykel i forvejen. Start på den. Lad være med at gå ud og købe dig fat i et eller andet sindssygt til flere tusind kroner. Det bliver du ikke gladere af. Du får det ikke bedre af det. Det kan godt være, at det ser federe ud, men det kommer, når du selv kommer til det. Så skal vi begynde at svømme. Vi skal begynde at løbe. Det kræver på gode løbesko. Gør dig nu selv en tjeneste, hvis vi starter lidt bagfra med løbet. Det er regel nummer 1. Få noget hjælp til de rigtige løbesko. Gå ned hos Marathonsport, eller som jeg selv gør, efter jeg har prøvet forskellige. Jeg går ned til, Kaisersport hedder de. Og det er ikke fordi, vi arbejder sammen med noget, men gå ned og så få noget hjælp, få noget vejledning, finde ud af, hvad det er for nogle sko, du skal bruge, ud fra det niveau, du er på i dag. Det ændrer sig alt sammen med tiden, og det er fint nok, og det er rigtig dejligt, men start et sted. For op tilbage i vandet, svømningen, måske så er du svømmer, så ved du nøjagtigt, hvad du skal gøre. Er du ikke svømmer, er du typen ligesom mig, som kunne svømme 25 meter, skuldrene vil i hvert fald af, jeg har drukket halvdelen af poolen, så skal du have noget god hjælp. Jeg gjorde det, jeg startede med at se nogle YouTube-videoer, og så gik jeg ned i den lokale svømmehal, så prøvede jeg det af, og når jeg synes, jeg kunne det, så gik jeg tilbage og så nogle flere videoer, ergo, tilbage i vandet, ned og prøve det igen. Og det var egentlig ikke, fordi det ikke virkede, det var måske optimalt, det var måske ikke optimalt, men efterfølgende har jeg med en triklub, det gjorde jeg sidste år, og fik noget seriøst god læring, jeg fik noget vejledning, jeg fik en masse teknik ind under huden, og de par gange, jeg svømmede sammen med dem, kom jeg bare rigtig, rigtig langt. Man kan godt selv lære sig det, men det bliver aldrig optimalt. Men start, hvis du er helt ny i svømning. Måske har du en ven eller en veninde, som selv svømmer en del. Start med dem. Gå ned og så mærk vandet, og lav nogle helt simple øvelser, du måske finder på YouTube. Og så mærker du hurtigt, om du også har glæden for svømning. Cykelmæssigt, igen, start et sted. Cykel på arbejde hver dag, afhængig af hvor langt du har selvfølgelig.
Cykle, når solen skinner. Cykle til det du skal. Skal du ud med veninderne i Fælledparken fra Frederiksberg, så cykler du selvfølgelig. Du har aldrig finde på at tage metroen. Men brug din cykel. Hvis du cykler i forvejen igen, så ved du nøjagtigt, hvad du skal. Bliv ved med det. Giv den gas. Og igen, at du løber helt fra bunden af. Få lige noget hjælp til på rigtig skov. Og så er det bare ud og jogge nogle kilometer. Stille og roligt. Start ud helt plain. Jeg kommer ind på det senere i nogle senere videoer. Det her med helt begynderøvelser. Med svømning, cykling og løb. Og så kan I følge med der. Men rule number 1. Tag det helt roligt. Lad være med at prøve at løbe en 5'er så hurtigt, som du overhovedet kan. Ellers kør 50 km på din nyindkøbte cykel, eller svøm 4 km i svømmehallen, fordi du synes, det er fedt. Tag det helt roligt. Det handler om, at din krop skal kunne følge med. Det bliver hurtigt en stor belastning, så tag det roligt. Det skal nok komme. Vi har alle sammen fortid, og formentlig har vi alle sammen på et eller andet niveau dyrket noget sport. Det kan være alt fra, man har gået til ridning, man har gået til fodbold, man har dyrket atletik, eller man har svømmet, og cykling ved der er mange, der gør. Og vi har alle de her fortid. Hvis der er noget, du er rigtig god til, du er rigtig god til at svømme, hvis du er rigtig god til at cykle, eller hvis du er rigtig god til at løbe, så lad være med at bruge energien på det til at starte med. Brug energien på der, hvor du ligesom tænker, okay, det er det her, der er udfordringen for mig. Start med det. Jeg vil altid anbefale, hvilket jeg ikke selv gjorde, men det er noget af det, jeg lærte efterfølgende, meld dig ind i en klub. Hvis du rigtig gerne bare vil cykle, meld dig i en cykelklub. Vil du gerne dyrke triathlon, så meld dig ind i en triklub. Find en, der er i nærheden. Lad være med at vælge en eller anden. Du tænker, det er den bedste, men den ligger en time, så kommer du ikke afsted. Find noget, der ligger i nærheden. Find noget, der ligger i et sted, hvor du kan komme til og fra relativt nemt. Og det viser alle undersøgelser også, at så er det også nemmere at komme til. Og så gør man det også oftere. Når vi snakker svømning, så handler svømning rigtig meget om teknik. Og det er også derfor, at den rigtige vejledning er vigtig. Den rigtige læring er vigtig, når vi snakker svømning. Det handler til dels om muskulatur, det er klart, men det handler rigtig meget om teknik. Og har du en god teknik, bliver du også en dygtig svømmer, så få noget vejledning. Cykelløbet, igen, relativt enkelt, tror man. Hvis du er helt ny på cyklen, ud og mærk solen og nyde det, og så start der, og så læg lidt på. Man har sådan en tommelfingerregel, når man dyrker en sport, en ny sport, så lægger man 10% på om ugen, når man øger, og man holder det sådan niveaumæssigt stabilt, så ikke man overanstrenger sig. Jeg vil altid anbefale igen, find en klub, hvis det er teater, man vil dyrke. Og ellers så er det bare ud og motionere med vennerne. Du har måske nogle venner, der svømmer, har nogle andre, der cykler, og har nogle tredje, der løber. Del det med dem. Det er kun godt at være socialt anlagt, når man dyrker sport. Har man noget at dele det med. Og når man begynder at sidde sådan og dykke lidt mere ind i triathlon, når man ser alle de her fede videoer med Ironmans rundt omkring i verden og her i København og sådan noget, og man kan hurtigt lade sig rive med og tænke, jeg vil også træne 25 timer om ugen, eller 20 timer om ugen, eller mere. Det kan man godt, men lad være med at gøre det fra start af. Det tager tid, og det tager lang tid. Det tager år at kunne træne 2 gange om dagen, 5 dage om ugen. Det er ikke for almindelige mennesker. Det er noget, man skal træne op for at kunne træne den måde der. Så tag det roligt, og det hele det handler om, det er, tag det roligt. Det skal nok komme alt sammen. Start et sted. Mærk efter. Vær ærlig over for dig selv, og mærk din krop. Lyt til din krop. Hvor er jeg henne, og hvor skal jeg hen? Og så søg noget råd og vejledning omkring dig. Det, der er tættest på dig. Som sagt, det kan være en triklub igen. Det kan også bare være venner eller familie for den sags skyld. Og når du har de her ting på plads, så skal du sætte dig ned og skal du lave en plan. Og sige, det er det her, der er min målsætning. Det er sådan her, jeg kommer derhen. Og husk at spørge. Spørg alle dem, du mistænker ved lidt om de her sportsgrene, som du nu engang skal fifle lidt med. Og så kommer det alt sammen til dig. Lad nu være med at gå ud og købe dig fattig i de dyreste svømmebriller, den dyreste cykel og de dyreste second løbesko, eller hvad det måtte være. Find noget, der fungerer for dig. Behold det, du har. Hvis det fungerer, så start på det. Og så det aller sidste råd, det er, lav en dato. Gå ind,
hvis du tænker, at trailerne er noget for dig, gå ind, find et eller andet lille bitte hyggeligt stævne. Det kan være et 4x4 stævne, det består af 400 meter svøm, 18 km cykling og 4 km løb. Og så meld dig på det. Det kan være Helsingør, når i form af, at der er halv Ironman til næste år. Der har de om fredagen det her 4x4 stævne, som er en tro kopi af det store, flotte stævne på den samme rute, bare kun en 10. af det. Det er relativt overkommeligt. Der er ikke nogen krav med svømmedragter eller cykling skal være en racercykel. Der er masser, der deltager på bedstemorcykler, eller hvad det nu hedder. Også nogle, der deltager på dyrecykler, men der er også rigtig, rigtig mange, som kører på en helt almindelig bedstemorcykel, eller en gammel havelåge for den sags skyld. Meld dig til noget, sæt en dato og sig, det er den her dato, der skal gøre noget, for så er det bare så meget nemmere at komme i gang. 9 ud af 10 undersøgelser viser, at hvis du har en dato, så har du også tit og ofte en plan. Brug det. Gå ind, kig lidt rundt på nettet, spørg lidt omkring på Facebook, er der nogen, der har prøvet det her, nogen, der kender det her. Køb billetten, den koster ikke ret mange basører, og så er du i gang. Så er du til atlet, så er du i gang. Do it. Det er pisse sjovt.